Hallo og velkommen til. I dag er der simpelthen en behind the scenes på min nye musikvideo. Lige nu der står jeg og venter på en, der hedder Massey, som der simpelthen skal filme lidt behind the scenes for i dag. Jeg ved ikke, altså han er sådan en dude, der kommer forsinket og sådan noget. Seriøst, jeg har stået og ventet her i 10 minutter, og jeg aner ikke, hvor han bliver. Massey? Massey! Hvad så Manny? Så han har det her, det er Manny. Vi kalder ham både Massey og Manny. Jeg skal bare lige have min morgenkaffe. Jamen, hvorfor kom du for sent alligevel? Jeg var meget sød, inden jeg stod nede her. Ja. Vi skal ud til lige ved siden af papiret. Jamen, hun var lækker hende der, eller? Okay. Det er lidt dårligt hver dag, at det regner lidt og sådan noget, men vi skal være indenfor og filme min lejlighed, så det bliver totalt lækkert. Ja, man. Jeg er nødt til lige at fortælle dig noget, Massey. Jeg købte også en muffin. Og så er det en god dag. Du rester min bagel. Bare send en emoji. Hvis I ikke er gået ind og hørt sangen nu, så gør det. Ja, vil jeg høre. Det Massey, han står lige og finder ud af, hvor vi skal hen. Vi skal simpelthen over til noget, der hedder House of Lakrids, der skal filme en musikvideo. Massey, han er klar. Ja, mand. Ej, det er sindssygt tidligt på morgenen. Jeg står allerede op klokken 7 for at nå det nu, men vi klarer den. Bare send en emoji. Ej, det er det, jeg aldrig har sagt. Aldrig kæft for det smukt der. Jeg tror lige, jeg mødte dig, kender ikke dit navn. Hvad sker der, Massey? Vi holder bare lige et moment. Faldende både. Bianca 23. Det er Sherlock. Det er fransk. Ah, men Mads, han kender det her sted sindssygt godt, så det er godt, man lige... Så kommer der lastbil. Det vidste jeg sgu ikke, der gjorde herude. Vi kalder simpelthen Massey, fordi han er helt pjattet med... Lassie-filmene. Massey, han har set alle Lassie-filmene. Hvad er din yndlings? Nummer 7, eller så er det nummer 13. De rører mig bare et sted, ja, hvor... Man, du ved, der er nogle mennesker, der kan lide Pokémon, og så er der de mennesker, der kan lide... Lassie. Men det er derfor, vi kalder ham Massey. Massey Lassie. Men det er syvende, der er den bedste. Det er som om, at hunden så bliver til et menneske der, og så gør den der hund til et menneske. Jeg kunne se det på dig, mærke det på dig, der var kemi. Er vi der nu? Og jeg synes, vi skulle holde kontakt, se... Vil vi komme ind til huset, hvor vi skal filme? Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Charlie. Det er Charlie, og han skal simpelthen filme i dag. Goddag alle sammen. Åh, har I guldplader og sådan noget? Hold da kæft. Er det alle de musikvideoer, I lavede? De har i hvert fald lavet alle de her. Ikke ligesom din Lassie-film. Skal du have sådan en Lassie-filmer? Der er Jesu brødre, mand. Her nede i køkkenet, hvor du så skal lave din danseseng. Ja. Så du lader kaffe og sådan nogle ting. Det bliver sygt. Og så har vi soveværelse ovenpå. Kan vi gå ovenpå og se det? Jeg har faktisk også taget en... Jeg har taget sådan en lag med, jeg tænkte, vi kunne bruge. Jeg tænkte mig, det kunne være ret grinerende. Og du har taget lagen med? Det er obligatorisk. Jamen, kunne man ikke det til at vågne op der og bare se? Og står der fashion på? Jo, er du sindssygt? Jeg er faktisk lidt jaloux. Vi er ovenpå. Min navn er Andreas. Hun var jo langt set før. Hej, Mads. Jamen, det er ikke utænkeligt. Ja. Fedt, mand. Skal der filmes, vi glæder os? Lige ud af her, min manager. Så mange af jer sikkert ikke viser, at jeg har fået en ny manager. Hun hedder Cecilie. Sygt lækker. Albert. Hvad? Albert, det er simpelthen fundet. Det er en eller anden lille drengs. Du kan ikke bare køre rundt på. Cecilie! Det er min nye manager, som jeg sagde, hun er sygt lækker. Åh, oh, ja, okay, tak. Hej. Massey. Vi kalder ham Massey, fordi han elsker Lassie-filmene. Ah, okay. Smart. Det er meget sjovt. Smart. Hun vil kun have fire. Du er kendt for kendt, sig. Ralf. Det er mig, der hælder på. Men det gik godt i går aftes. Det gik sygt godt. Det vil ikke ske, at den skal dyne ligge ned under den her også. Hvad tænker du? Den blå. Jeg skal vel også smide tøjet. Jamen, jeg skal lige smide tøjet. Ja. Mads, nej. Hvad? Bare send en emoji. Jamen, du sover bare. Bare send en emoji. Du ligner en, der har prøvet at tage bukser på før. Du er så god til at tage bukser på. Tak for det. Jeg bliver ved med at tage, så hvorfor så er du mig ikke? Jeg kunne se det på dig. Lige nu, der er vi godt i gang med musikvideoen, og han gør det sgu godt, ham Charlie. Jeg er lige stået og drukket totalt dårlig kaffe. Nu skal vi gå og tørre af eller sådan noget. Ja, præcis. Og jeg synes, vi skulle holde kontakt, se hvad vi kunne blive. Og jeg synes, vi skulle... Vi er lige blevet op. Vi er lige blevet færdige derinde med de første scener. Hvordan synes du, det gik, Mads? Det var pissefedt. Det var mega sjovt. Var jeg god, Massey? Nej, jeg vil sige, det var nogle lede dance moves. Lede dance moves. Nu skal vi videre til Hillerød, hvor vi skal videre til næste location, der simpelthen er en café. Det bliver så godt. Ja, det bliver så vildt. Vil du holde den her? Hvad skal du have? Jeg skal have kreditering, og så skal jeg have de der 15.000, du lover. Jeg lovede dig, at du kunne få to Lassie-film. Men tror I, det bliver et hit? Ja. Ja, den har i hvert fald hit material.
Hvad siger du? Det er den her pige her, som vi skal have med i videoen. Vi håber, der kommer en lækker pige, der lige kan spille min tjekker tjekker. Og så skal vi lave måske en kys scene og sådan noget. Det bliver lækkert. Nu skal vi lige have noget mad. Er I klar? Jeg siger et ord, så skal I fuldføre sætningen. Bare send en skål på nummer 1 single. Så tager vi den bare lige igen og siger nummer 2 single. Skål på nummer 2 single. Plads nummer 3 single. Plads nummer 4 single. Der vil du ikke være. Vi håber på nummer 1. Vi har lige siddet og fortalt alle de pladser, vi regner emoji rammer på. Så vi klipper bare det med, som den lander på. Men vi håber, den ligger nummer 1. Og svært, at den bare ligger 4-4 også fedt. Så jeg kunne se det på dig, mærke det på dig. Der var kemi, og jeg synes, vi skulle holde kontakt. Fordi... Du ved godt, hvorfor vi kalder ham Massi, ikke? Hvorfor kan I Lasse? Stråler du... Jeg kan godt blive operasanger, kunne jeg ikke? Synes I er grim, eller hvad? Så crewet har vi klar. Vi skal ned på caféen nu og give den gas. Synes du ikke, shotsene de blev fede til de andre klip? Jo, de blev sindssyge. Det bliver fedt. Kom lige, Massi. Lassi. Der er Lassi-film herovre. Nu er vi simpelthen kommet over til det næste sted, hvor vi skal lave café-scenen. Og det er faktisk også her, vi skal lave klub-scenen. Det er nice. Der kommer nogle gutter senere, som der skal være med på klubben, når vi skal lave klub-scenen og sådan noget. Og sød pige. Mads har skaffet en sød pige, blondine. Det var ikke hende, du mødte i morges med kaffen, der... Var det det? Mester Krille, Max og Victor Norman, de kommer måske også senere, dem kender jeg godt. Manager sidder og laver managerarbejde, fordi hun er også manager for Rasmus Brohave, Julia Sofia og en masse andre. Men hun kan bedst lide mig. Du kan bedst lide mig? Jeg vidste det. Der bare står sådan en, står sådan en mand og bare kigger. Ja. Han vil gerne være med i en dyrende musikvideo. Er han der stadig? Ja, han står og kigger. Er begyndt at få lidt nøje på. Hey, drenge, nu er der set Albert. Nej. Han er væk. Albert. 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 Hvad så, Mads, mand? Helvede dyrt. Fuck, det er hårdt der. Synes du ikke, jeg klarer det meget godt? Jo, det ser pissefedt ud, mand. Giv en gas, jeg danser derinde. Det er også danset. Jamen, det er danset. Så det er godt, du viser folk, hvordan de skal danse det her. Jeg kører dans, og jeg tænker, der er en dans til den, hvis I allerede har set musikvideoen. Altså, der er lidt en dans, hvor vi laver den her. Jeg ved det ikke. Men noget stil der, det gælder bare om, når man laver dansen og føler den. Men du, hvordan kan det være, at du er blevet så syg til at danse? Synes du det? Ja. Der er også mange til at, Albert, er du lige på sanger? Er du musiker? Altså, hvad sker der? Altså, hvad kan Albert ikke? Du dopper? Altså, hvad laver du ikke? Jeg kan det hele. Men grunden til, at jeg kan danse, det er simpelthen, fordi, du ved da, jeg gik i folkeskole, ikke? Så alle de andre drenge, de var ude og spille fodbold og sådan noget. Og jeg stod altid med pigerne og dansede i frikvarteret til musik. Jeg stod altid og fyrede det svede der og stod. Du ved, jeg er altid også svedig dansemus. Så mens drengene er ude og spille fodbold, så stod du indenfor at danse med pigerne. Skriv lige ned i kommentar, hvis I synes, jeg er god til at danse. Så skal det være, vi skal danse sammen. Der er godt i gang i optagelsen nu. Jeg lige skiftet skjorte, fordi det skal virke som om, vi er på klub. Ja. To. Nej. Vi er her nu, og pigen er simpelthen kommer, der skal spille pige. Hun har taget en veninde med. Lad os lige gå derovre. Pigen er kommet. Hvad var det, din navn var? Vi er lige blevet færdige at filme sammen med pigen. Det var Sofie, nej... Sara. Vi har lige lavet kysse en, hvor Sara kysser mig på kinden. Ja, for helvede da. Så er der kærester der. Ja. Det får mange millioner plays, det er du klar til? Ja. Alle ved, vi er kærester nu. Vi er kærester. Nå, det nu er mine venner simpelthen kommet. Ja, man. Så er vi klar til fest, der er klar til musikvideoen. Det var Krille, der var med i... Ja, det var dig. Det var en anden film her. Hvorfor? Hvor skal vi? Du har ikke fyldt ud af toilettet. Lad os gå derind og fyre den af, man. Ja. Ej, Max, så stå lige stille og lige Krille lave hans ting. Krille skal lige lave sin ting. Okay, alle sammen velkommen til. Vi skal det her, det bliver 3 millioner plads mindst. Så alle skal se godt ud, det gør jeg. Så får I alle sammen en drink. Okay. Hvis der er nogen, der gerne vil sidde med piger, hvis der er nogen, der bare vil sidde helt alene, er det helt færdigt. Du er ham den klamme, der sidder og laver sådan noget til mig og sidder sådan. Alle er her. Gustav sidder sammen med ladies.
Det er skide godt. Det jeg gør, det er, at jeg kører kamera over på hende. Hvad siger du nu igen? Så kigger du over på ham igen. Så man næser ned i telefonen. Kig ned i telefonen. Så alle står bare på gulvet og danser. Ja. Og danser, så er folk aktive i baggrunden. Vi er lige blevet færdige med at filme. Har du været spidt, venner? Ja! Skal folk gå ind og høre sangen, eller hvad? Ja! Fedt, mand. Vi er simpelthen blevet færdige nu, og det har været alt for nice. Hvis I ikke har været inde og se musikvideoen, så hop ind og find den. Der ligger link til den i beskrivelsen. I kan finde den alle steder. Emoji. Gå ind og høre sangen, hvis I ikke har gjort det nu. Gå ind og høre den på Spotify. Skal de gå ind og høre sangen? Ja. Skal de 100%? Gå ind og høre den. Vi ses, hey! Så du mig ikke, for så mange emoji.